Okay, dag folkens. I dag har jeg 2 venner på besøg. De dernede, og min anden kammerat, der som der er lavet på. Han er syg. Så kom, vi går lige hernede. Nej. Nej. Men han er kameramand, så derfor jeg siger det. Men vi går lige hernede til de andre her. Og Emil godt. Emil, ja, her er den ene af dem. Han kører skateboard. Jeg har fundet der. Han skal lige prøve lige at filme derhen. Han skal lige ud og pisse. Jeg er mega lort til skateboard. Jeg prøver det for første gang i livet. Og prøv at se her. Han vil også pisse. Jeg er mega Og Anders' første gang. Anders første gang kører løbet. Er I klar? Ja. Er I klar? Vi kører! Prøv lige at gøre det igen, Anders. Jeg prøver. Vi fik ikke det hele med. Nu prøver jeg manuelt. Du må se Magnus, han kører på løbehjul. Du kan. Nej, det er lige meget, jeg vil nu med i videoen. Det er lige meget, du skal bare give mig en... Du skal bare give mig en 5 kroner i morgen. Jeg kommer over ned i roll-out. Vi er gode. Jeg prøver de skateboard. De prøver at finde den gummislange. Her er min anden ven Hjalte her. Han kører på løbehjul. Det er en pisse lort. Ja, han er skide dårlig til at køre på løbehjul. Hej du! Jeg skal have det. Og ham her, min ven, han prøver at lave totalt flugtvis ham der. Så det går da meget godt. Men Hvorfor er Malte her ikke i dag? nå, det er fordi han er syg, fordi han er mellemrum på tænderne. Nej. Vi ses! Skal vi lave en Husk at subscribe. Ses.